du ikke når håndtaget, så husk at køre derind, ikke? Ja. Ikke? Nej, først den ene ud. På med den der. Hej Jørgen. Kom der. Hej Jørgen. Hej. Ja. Så er det en anden grønne. Op med dem, op med dem. Bare afsted.
Så kører vi. Kom bare du! Kom nu, Martin! Se, hvor kig det mod garden! Det er smart, det jeg laver her, Johnny. Watch and learn. Watch and learn. Hør det her. Hold højre op. Tænk på det bedste, du ved! Det giver også en lille stød i kuglen. Højre klokke er svært bedøvet.
den der. Ja. Ja. Sagde han, lad være at have den siddende i ringen. Skal lige have fingeren. Det var jo lige... Yeah! By the tip of your toes. Kan vi få et smil, Ulrik? Jeg filmer. Det er streng, jeg skal gå bag dig.